Hello, friends. Hej. Velkommen til Lost Vloggers. Nej. Hej alle sammen, velkommen til den her video her. Det er en vlog, det har jeg nok bestået nu. Hvad hedder der min far? Hej far. Hej. Alexander, han gik op for at hente noget på mit værelse. Og så glemte han sine nøgler og sin bil. Det er hver gang. Han glemmer alle sine ting. Det var den dummeste person, jeg kender. Hallo. Må jeg spørge, hvor dum du er på en skala fra 1 til 10? Hvad siger du? Må jeg spørge, hvor dum du er på en skala fra 1 til 10? Ej, hvor er det claim. Er du bange? Hvor er det claim. Det her, det er et forladt klubhus. Herinde, der var der sådan radiobiler eller sådan noget. Nice. Men de er der ikke mere. Ej, de er sikkert blevet taget. Nu er de taget. Bieber merch. Bieber merch on fleek by the side. Men hvordan kommer vi lige ind? Skal vi prøve at se, om vi kan komme ind? Hvis I undrer jer over, hvor vi er henne, så er vi for en park Fyn, som er en forladt beløsningspark. Vi skal ud. Jeg har været inde herover, som blev forladt i 2007, og jeg var herinde, dengang jeg var lille. Det er sådan, var åbent stadigvæk, men nu er det helt forladt og sådan smadret og sådan noget, og herværk og alle mulige mennesker, der kommer hen og gør alt muligt lort. Som I nok kan se her, så er det ret smadret, men det var nice, dengang det var åbent. Se lige her. What? Der står et rulleskøjter. Ej, Alexander, lad være! Ad, ad! Der er et rulleskøjter. Ja, det er også ret klart. Fordi det er jo creepy, der bare står én rulleskøjter lige her. Folk holder tit fest herinde. Gør det? Ja, den anden rulleskøjter der. Der er nogen, der holder fest herinde, ja. En gang imellem. Det er derfor, du kan se, at der ligger sådan en happy birthday og whatever. Kåren. Altså, holdt de fest dengang, eller gør de det nu? Nu. Nu? Ja. Nå ja. Ej, der er sådan en is. Jeg siger, prøv noget en gang. Ej, der er bare smadret. Det er spøgelserne. Der er også en kasse. Ja, hvad man siger sådan noget, eller? Der er et kasseapparat. Ja. Jeg er sådan lidt bange. Du skal aldrig sige noget om spøgelser igen. Prøv at gøre for den her trappe der. Jamen, jeg har nøje over den anden. Tør du godt gå den trappe op? Han er nødder på væggen, det er nøje. Og jeg er bange for, at det falder sammen. Ej, der er huller i sådan Han har tørt over, så gør jeg det fandme også. Der er huller i sådan i gulvet. Ej, Anna, hvad fanden laver vi heroppe? Vi skal ikke være heroppe. Jeg går ikke over det der. Du kan godt, kom så. Hvis vi falder igennem, mand. Hvor du sidder, så går du bare sådan. Prøv, jeg har ikke nøje på, mand. Jeg føler, okay, det her er seriøst bare. Ej, prøv at se det herinde. Fuuuuh. Sejt. Alting der. Det her er så klamt ud. Der ligger lige en bog. Så bare viser over det. Eventyrland. Ej, nu går jeg. Det går du. Hvad sker jo? Nej, vi skal lige se det sidste rum. Ja, vi skal lige ned med. Skal vi flytte ind? Skal vi købe det her sted? Jeg er udenom her. Anna. Anna. Holy moly. Altså, jeg ved ikke sådan lige, hvad de har brugt det her op til, at der er et bad. Anna, du er... Ej, sorry. Du er så ond. Det ved du godt, jeg er i gang. Jeg synes, du sagde, det var et forlystelsespark der. Det er bare et stort rum. Jeg synes, det er fedt, at der står, I dare you, og så er vi lige gået derop. Ej, nej, nej. Ad. Det er sådan toiletterne. Ej, Alexander, prøv at komme til at smadre der. Nej, prøv at se. Det er bare smadre toiletter, det er bare smadre toiletter. Ja, det gør mig berolige dig selv lidt, eller hvad? Jeg fik et chok. Oh my god, kunne du mærke det? Hvad var det? Jeg blev krasset. Jeg blev krasset. Det er sådan noget, sådan nogle spøgelsesprogrammer, de altid siger. Vi går hen til forlystelsesparken. Okay. Kan du ikke? Det smager godt. Vi har matching clothes on today. Matching clothes. Vi har fundet den rigtige indgang. Glæder du dig? Ja. Yep. Skal jeg gå igennem den der sving? Okay, jeg går igennem svingeren. Jeg tror bare, jeg går ud om. Hvad er du gang i? Jeg vil ikke ramme ind i tingene. Hvad er det lige, der sker? Ej, se hvor hyggeligt. Nej, hvor fint. Skal jeg fortælle dig en lille historie? Det her, hvor jeg blev kærester. Ja, det her, hvor at der var sådan du ved, sådan man sejler på vand med. No. Sådan svaner og sådan noget. I sådan, jeg er lige blevet ramt af en brandnæl. Det håber jeg også, du er. Ah, hej! Det her, de kan go. Det er go kart bane her lige, hva'? Det er go-kart. Det er da meget sejt. Finder aldrig ud herfra igen. Jo, vi gør. Nej, det der, så er det der, hvor man... Det var der, hvor man skulle sådan stige på til go-kart, tror jeg. Der er noget andet hus der. Ah, Alexander, du er så dum. Jeg er faktisk rimelig sikker på, at vi aldrig kommer ud herfra igen. Jeg er ret sikker på, at vi kommer ud. Sådan det. Ja. Jeg er ret sikker på, at vi gør. Det må jeg godt nok indrømme. Vi er farvet vild. Yeah. Fokuser på mig. Mig, mig, mig. Her kommer et eller andet. Jeg ved det. Wow, hvad er det? Jeg tror, det er sådan noget karusel eller sådan noget. Ej, ser det ikke sygt ud? Det er ret klamt. What? Det er jo der, radiobilerne har været. Yes. Det er jo en radiobil. De bolde der, de faldt lidt klamme. Det her, det må være fra en rutsjebane. Tror du ikke? Det er fra en rutsjebane her. Vi kommer aldrig ud fra. Jo, vi gør. Nej, vi gør ikke. Jo, vi gør. Okay, hvis vi ser den optagelse, så overleder jeg ikke. Hvad er det herinde? Ej, det er mærkeligt det her. What? I don't know. Følg de gule blomster. Jeg gør det. Jeg elsker gul. Hvorfor er gul? Går vi efter gul blomster nu? Ja. Hoppeborg! Skal vi ikke teste den? Så havde jeg grinet. Jo, prøv at teste den der. Prøv at teste den der. Så kan jeg lige sige lyden imens. Hvorfor lyder det? Det der, det er til børnene. Det der er det lækreste vand, jeg også har set her. Skal vi prøve at gå i det? Nej, tak. Se, der ligger bare ting fra sådan... Det er en anden vandrutsjebane, tror jeg. Hej. Ja. Sådan der er de der mennesker. Det er sådan lidt nøjere. De vinkede lige, så jeg sagde. Gjorde de? Den er nice. Ja, hvis man tør at rulle den, gør du det? Tør du? Ej, jeg tager den gule. Og det var det. Skal jeg også høre? Wow. Dit ansigtsudtryk.
Skete der noget med min trøje? Ja, din trøje. Åh, den er beskidt. Er den? Nej, det vil ryge af. Er det? Ja, seriøst. Nej, mener du det? Ja. Ej, Alexander, lige vær, hvis det ikke er rigtigt. Hvad hvis det ikke er rigtigt? Er det rigtigt? Måske. Alexander, svar mig lige. Den er ødelagt. Ej, Alexander, svar mig lige rigtigt. Åh, Chris, jeg havde klip går til. Men hvem går den til? Rammer og Brian. Der er noget, der ligner en gecko dernede. Det er ikke en gecko. Det er Laura. What? What? Hvis det er det pigeomklædning, så går du ud nu. Det er drenge omklædning. Ved du ikke, om det er? Prøv. Nå ja. Er du bange? Nej. Jeg fik ikke lige afslutte vloggen. Husk at tjekke Alexanders vlog ud, og så afsigt bare i en ny video. Hej. Jeg skal stoppe med at gøre det der nu.